I dag er det Markus' fødselsdag. Hurra, hurra, hurra. Han sikrer sig en gave, for som han har ønsket sig, med dejlig chokolade og kager til. Stop. Så Markus, tillykke med fødselsdagen. Det er den 16. august, og vi fejrer herhjemme med øl, flag og dejlig mad. Nu skal du se. Dejlig salat. Rigtig lækker kød. Dansk ko. Det vil jeg godt lige fortælle dig. Herovre kartofler. Se der. Og så en molle. Wow. Og her. Og der er kun lækre ting og sager. Og gavebordet. Det ser overhovedet ikke sådan her ud. Det er ikke noget. Men det er fordi der er ikke nogen at give gave til. Så det er synd for dig. Så men tillykke med fødselsdagen. Og have det godt. Hej.